Hej Jim, ved du hvad, jeg skal fortælle dig, hvordan man laver mad. Når der er mad, æg, økologiske æg, og bacon. og bacon, mand. Fuck pølser, mand. Fuck slimmer, mand. Vi var bacon, mand. Grise, mand. Elsker grise, mand. Hot chip. Hej Jim. Prøv til her. Så tager du her, ikke? Så tager du din bacon. Hot chip. Hej Jim. Og så, hvad gør man mere, Emil? Vi tager en kniv. Hot chip. Ja, tager du kniv. Brug den kniv, mand. Den er ikke nede i skraldespanden. Tror den her. Det tror jeg også. Der er hot chip. Hot chip kniv her. Det er rigtig hot chip, det her. En fucking sabel, det her, man. Den fucking dræber dig. En manchettokniv, mand. Skaffel, mand. Ja, man. Ohne manchette. Og så tager han på sit lidt skarpakke, man. Så man skal mit eget hoved. Man. Hot chip. Ja, man. Så tager du her, ikke? Så tager du her. Filmer her, ikke? Og så tager du din bacon. Skarp. Der, du kan sige Ja, man. Hold. Hot chip. Vi vender tilbage, når vi har lavet lidt bacon og sådan, når det koger og alt det der, man. Hot chip! Fucking sabel, det her, man. Den fucking dræber dig. Hot chip! Er du med, mand? Nu skal vi lave den der bacon. Den der bacon, mand. Ja. Ligner bare 2 bøffer, mand. Ligesom min arm, mand. Det er bare bøffer. Se det der, mand. Hvad er det til? Det står på 7 nu, mand. 7. Skal det bare lige. Hot chip, mand. Det er ved at blive varmt, mand. Sindssygt, mand. Okay, vi skal. Det sprøjter sindssygt meget. Haha, det så noget sekunder, mand. Nå. Og lige se hvor sabel her, mand. Den fik han af Louis Nielsen, mand. Ja, prøv at se her. Så har vi lige sådan en her, mand. Sådan der. Vi skal nemlig lave lorteæg, mand. Der er kræfter med æg, mand. Et æg. Så er der kraftedeme, mand. Det er din far. Ja, mand. Min mor siger det, mand. Hun ved alt, hun er hot chip. Så hård her, mand. Nej, det er dumt også for mig. Kommer du, mand? Hot chip æg. Hot chip. Nu er vi 2 hot chip ægs, mand. Nå, det ligner 2 klumpe, mand. Nå, 2 øjne måske. Ja, det kan du også. En sol. Og så får der komme nogle skaller i, mand. Skaller, det er hot chip, mand. Det er kraftigt med hot chip. Det er svansen, mand. Svans, ligesom ham der, ham vi gik i klasse med. Ja, Malte, mand. Fucking bøsserøv, mand. Sådan, nu skal der bare noget dit og dut dat på, mand. Salt og peber. Alt sådan noget, mand. Hot chip. Hot chip! Hot chip, mand. Hot chip, søs, mand. Ja, hot chip! Hvad er det der hot chip? Du skal spise for smør, mand. Og nu er den færdig. Hot chip. Hot chip. Skal der bare... Og shit, mand. Ja, ikke? Ketchup, mand. Det er fucking godt. Og det er ikke ketchup, mand. Det er blod. Ja, det er panserblod, mand. Sådan, mand. Jeg kan godt lide ketchup, mand. Hot chip. Prøv at se mig blod. Og se her, mand. Jeg har ikke noget blod. Jeg skal ikke have noget. Ikke? Hot chip, mand. Hot chip. Søs, mand. Smager det godt? Søs. Smager fucking godt.